Monomonarke, år 203. Overdragelsen af monarkernes bystater gik fredeligt, og da Palurion grundlagde rigets hovedstad Vejhegn, gav han monarkerne et stort stykke land inden for byens mur. Da magten som monark var taget fra præsterne, var titlen blevet overflødig, og præsterne besluttede at samle dem til én titel over dem alle. Monomonarken. Det blev på den tid fortalt, at Nelea havde vist sig for kejser på hans vej til Noxmanderkongen, og derfor blev han i 203 udnævnt til den første monomonark under navnet Inomortis. Dette betød også grundlæggelsen af den monopatiske kirke, og Inomortis beordrede opførelsen af absolatet, det absolute hus, på den jord, de havde fået af kongen.